Hej alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Akvarierummets Hemmeligheder. Jeg ved godt, det er ved at være lang tid siden jeg sidst har forsendt noget, og det er ikke helt med min gode vilje. Jeg ville faktisk gerne lave nogle flere. Men jeg er nødt til at indrømme, sige det som det er, at min største udfordring, det er simpelthen tid og overskud til at sætte mig ned og klippe videoerne. Idéerne til at lave videoer er der mange af, og jeg har, jeg ved ikke hvor mange gigabyte video liggende efterhånden, jeg gerne vil have klippet og lavet nogle videoer ud af til jer. Så min lille opfordring, en lille bøn, en lille efterlysning her i starten af den her video, det er jo så, hvis der sidder nogen derude, der synes, det kunne være helt vildt sjovt og hyggeligt at hjælpe med at klippe nogle videoer, og være med til at optage nogle videoer på diverse messer og sådan noget, så skriv en besked, tag kontakt til mig. Jeg kunne virkelig godt bruge noget hjælp til at få klippet videoer, for jeg vil faktisk gerne lave nogle flere videoer. Men nu kommer der i hvert fald en video, og jeg håber rigtig meget, at der er flere på vej. Mens jeg har været ved at lave den her, har jeg faktisk været ved at sidde og klippe et par stykker mere, så jeg håber lige nu, at jeg kan lægge et par stykker op, som så kommer med relativt kort mellemrum. Nu må vi se, om det lykkes mig. Men det var sådan lige, det praktiske der. Det næste, det er jo så, at der er sikkert nogen, der tænker, er du rykket i en bunker? Du sidder der med beton omkring dig, og nej, det er fordi jeg er på arbejde. Jeg vil bare vise, at jeg har også et akvarie på arbejde. Jeg har faktisk 2. Så nu er det i hvert fald blevet tid til noget, der er flere, der har efterlyst, fordi der er flere spurgt, skal vi ikke snart have en opdatering? Så nu kommer der en opdatering fra den del af akvarierummet, jeg kalder baggangen, der hvor jeg har den hvide reol. Det er sådan lidt paradoksale ved det er faktisk, at der er 2 film mere på vej ude fra baggangen. Den ene omkring nogle af de akvarier i den reol. Og det andet, det er, at jeg skal have lavet en masse om derude. Så det er alle sammen noget, der er på vej. Og forhåbentlig er noget af det, jeg snart forklarer. Men i hvert fald, så skal vi se, hvad der foregår ude i baggangen, hvad der er sket siden sidst. Så følg med en tur i baggangen og se nogle fisk og akvarier. Og så ses vi igen så længe. Vi snakkes ved. Hej hej. Jamen altså, en stor del af baggangen hernede, den ligner jo sig selv. Og selvom det måske ser kaotisk ud, så har jeg faktisk været ved at rydde op. Prøv at se, jeg har fået sat ting i kasser og sat labels på og sådan noget, fordi nu er jeg simpelthen nødt til at forsøge at styre det. Men i små portioner. Men nu er det jo ikke det, jeg er interesseret for, I vil gerne se på fiskene. Så nu starter vi her foroven. Det første akvarie her, der går mine hanner af min prækoks regnbuefisk. Så har jeg gået og lavet lidt sværdrager og wagtail, og indimellem så dukker der nogen op uden sort. Og dem har jeg så samlet her, fordi faktisk synes jeg, de er ret pæne i den røde farve. Og så går der et par grønøjet kejser tetra hanner. Jeg håber, jeg skal lave en opdrag på inden så længe. Akvariet her ved siden af er der ikke gjort så meget ved siden sidst. Der går min Aneus Trinidad. Og så går der hunderne til de her grønårede kejser tetra. Andre tetraer. Egentlig et akvarie, jeg burde gøre et eller andet ved. Lige nu kan jeg bare ikke lige... Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad det er, jeg vil gøre ved det, så nu får det bare lov til at stå. Så kommer vi til det næste akvarie. Og som I kan se, der er kun halvt vand i. Og ja, allerede da jeg viste jer det første gang, tror jeg snakkede om, at det var knækket i tværstiveren, og det var utæt. Og jeg skulle have gjort noget ved det, og det er så langt, som det er kommet. Men nu skal jeg have gjort noget ved det. Lige nu går der bare lige mine hanner af mine zebrafisk og mine hanner af mine Super Red titaya-barber. Så de må flyttes et eller andet sted hen, mens jeg gør rent. Nu skal det altså gøres. Jeg skal bruge akvariet. Hernede, der har jeg mine... nu kan jeg ikke huske, hvad det fornavn, men Rivolus, som en sydamerikansk, faktisk en mellemamerikansk killifisk. Den her, den kommer fra Mexico af. Jeg har fået dem op fra Morten Ask, og de går faktisk og laver og leger en hel del, så jeg kan lige, sidst jeg prøvede at rykke i legemoppen her, og i planterne, der fæs det faktisk rundt med unger heri. Som det også gør det nu, det ved jeg ikke.
er en af hunderne her. Jeg har en han med 2 hunder. Se, hunderne er lidt mere kedelige. Mens hannerne er noget mere farvestrålende. Men jo. Lige der var en unge, så der er simpelthen. Men jeg ved også, at hver gang jeg gør det her, så jagter der forældrene rundt efter dem. Jo, så går der nogle Hoplosoma cvt dernede, som efter jeg fik sorteret lidt ud i den, faktisk er begyndt at lægge lidt æg. Det her er der ikke gjort så meget ved siden sidst. Jeg har stadigvæk min Aplocylus lineatus, de store asiatiske kildefisk her. Der står min store han. Fået dem sorteret op, så nu har jeg bare et par heri. Og her har jeg også et unger i, men jeg har også unger. Og jeg garanterer for, at hvis jeg tog legemoppen op, så var den også fyldt med unger. Og så har jeg Hoplosoma ruffiensis. Ligger derinde. Jeg har haft æg på dem nogle gange. Jeg forsøgte faktisk at tage æg sidste gang, men jeg ved ikke, de klækkede ikke. De forsvandt. Jeg ved ikke det. Vi prøver igen, det skal nok lykkes. Så har jeg sådan en lille, en catch-all. Hvad skal jeg gøre ved fisk? Nogle sværdrager, som ikke er den rigtige røde farve, og så et par grønne, der er dukket op dernede, og sådan noget. De skulle jo også sætte den anden. Men der er snart aktion, så bliver de nok solgt. Og så går der nogle pandaer hernede, nogle unge fisk, som jeg efterhånden har haft gående længe. Jeg synes ikke, det rigtig bliver større, men det gør de nu nok. Det her er også et, der står til at skal til at gøres rent. Her havde jeg mine sværdrager gående, forældrene, men jeg synes lige pludselig, de blev tyndere, og de holdt op med at give unger og sådan noget. Så lige præcis hvad der skete, det ved jeg ikke. Så jeg har lige fanget resten af fisken op, så nu skal jeg have det støvsuget og gjort suget op bag ved filteret og sådan noget engang, så det kan blive gjort rent. Det her har været brugt til forskellige ting. Der har blandt andet været brugt til 3 koksregnbuer, der fik lavet en del æg. Det var ikke alt, der gik lige godt. Men lige nu, jeg købte nogle rigtig flotte røde platier, røde koralplatier op på messen i Viborg af Lene. Meget, meget fine. Så de går lige nu hernede. Og sammen med dem, og dem kan vi så ikke rigtig se lige nu, og dog, så hvis vi lige kigger her bag ved træstammen, der er et øje, der går min, hvad de hedder, Palliatus, som faktisk efter jeg flyttede dem herop, altså min plettede pansermaler, efter jeg flyttede dem herop, faktisk lavet et vældig stort kulunger, så jeg har, eller æg, så jeg har faktisk et godt kulunger på dem. Og også akvarier, der lige pludselig, selvom jeg synes, jeg næsten lige har gjort det rent, så kommer der en masse alger. Herover der går nogle wagtail platier, som ikke er så pæne i farven. Og de ser godt nok, den der op, den ser vældig gravid ud, men der har ikke været en han her i, jeg ved ikke hvor mange måneder, så jeg tror ikke på det sådan andet, end den måske har fristet sig. Derudover så går der min Gryphus her i, som jo er sådan en, der minder lidt om den plettede pansermale, og nu er de desværre ikke fremme, fordi jeg har nogle gamle hanner imellem, og de får sådan en enormt flot, høj rygfinde. Her går så hunderne til min prækoks, og det gør de sammen med det ene par Hoplosoma Adolphi, jeg har tilbage, og så går der nogle Gossi heri. De ligger derinde, så man kan se dem. Se. Og så havde jeg to par af de der Aplocylus. De så kom det andet par kom herned, så der står en deroppe, og den står derovre. Herovre der har vi min Yellow King Cobra gubier. De giver bare ikke rigtig nogen unger, men til gengæld de få unger, der kommer, de er meget, meget store. Men derudover så har jeg en stamme af Hoplosoma CV009,
som jeg passer lidt på og holder lidt adskilt, fordi de er F1'ere, hentet i Norge fra en opdrætter deroppe, som havde fået vildfanget hjem. Men som I også kan se, så lægger de faktisk æg. Der er også et lavtryk indover, og det er almindeligt kendt. Det kan godt lige gøre et eller andet, men det ser jeg også ud til. De sidste par gange har de dog været temmelig ubefrugtede, de æg, der kommer, så jeg er lidt spændt på, hvordan det ser ud den her gang. Men I kan se, de er heller ikke færdige for i dag. Jeg tror helt bestemt, de leger lige nu. Det gør de også. Jeg ved ikke, om I nåede at se det, men der er en hund derinde. Den, der kommer der. Prøv at se, hvordan hun klemmer på sine brystfinner. Hun har simpelthen æg siddende der, nede i posen. Hun er svær at følge. Så hun skal have fundet et eller andet sted at sætte dem af, så der er simpelthen fuld gang i den. Som med at ske med lidt held, så er det en bedre han end sidste gang, for det er typisk, fordi det er hannen, der ikke får befrugtet ordentligt. Så det skal jeg have kigget på senere, hvordan det går for sig. Og så har vi sådan et af de der akvarier, fordi jeg forsøgte at sætte min dværgkrebs herned, og det synes jeg så ikke gik så godt. Den store, den døde, og så havde jeg 2 tilbage, men jeg sidder lige og kigger. Prøv lige at se, hvad der er lige der. En lille dværgkrebs. Det er ikke en reje, det er simpelthen en dværgkrebs, og jeg kan se en mere. Så måske har jeg rent faktisk fået reddet min stamme, eller min CPO, min orange dværgkrebs. Så jeg havde så også puttet nogle limier herned. Dem har jeg ikke set meget, meget længe, så dem er jeg bange for, de er gået til. Så nu får det lov til at stå lidt længere sådan. Jeg tror, jeg skal have puttet lidt blade og noget derned, så ungerne de kan gemme. Så ja. Herover der har vi et akvarie, som også burde kigges lidt mere efter. Der går et enkelt par gubier heri, og så går der nogle min Rubizoma knarki, som også har haft æg et par gange, og sidste gang så æggene faktisk ud til at være befrugtede. Det er så første gang, men jeg fik ikke taget dem fra, jeg havde ikke lige tid, og så har de ikke lige gjort noget siden. Så det burde nok også snart pilles fra hinanden og gøres rent og fundet ud af, hvad der egentlig er der i. Ja, men lige nu der går min blå wagtail platyhunder, og så den ene tigerplaty, jeg har, de går her. De har været i breederbox i over en måned, og nu trængte de til at lige komme ud og få noget mere plads og noget bedre foder og sådan noget. Så lige nu går de her til opfodring en uges tid endnu, inden jeg skal prøve igen. Herover havde jeg nogle gubier i, som jeg har skilt mig af med. Fik en kammerat op i Norge. Men derudover så går der faktisk lidt forskellige pansermaller deri. Der går nogle Barbatus, der har haft æg et par enkelte gange. Ikke fået noget ud af. Og så går der nogle Napoensis, jeg ikke har set æg på længe. Og så går der faktisk også nogle Aspidoras Raimundi. Og det går tilsyneladende helt fint. Jeg ser ikke ret mange æg. Men hold da op, når man så begynder at kigge herned. Prøv at se, der er simpelthen unger i flere forskellige aldre, der futter rundt hernede. Og der kom forældrene. Og der kom en Napoensis. Så der sker simpelthen ting og sager hernede. I kan også lige se, der kom en stærbej. Eller ikke en stærbej, en Barbatus. Så men det kan de der Aspidoras, de kan et eller andet med at gå og lave sig selv helt uden hjælp. Og se, der kommer en stor Skleomystax her. Stor Barbatus her. Så et akvarie, der faktisk kører ganske udmærket, selvom jeg ikke gør ret meget ved det. Så lige nu, hvor det kører sådan med de der forskellige unger, så lader jeg det bare lige køre lidt endnu. Men igen, det burde nok også en omlægning. Så tager vi lige de 3 akvarier henne for enden her. Heri der går min Daniel Kyrhit.
Og det er sgu primært være hannerne, der går her. Det er ikke verdens nemmeste at skille ad, og det kan godt være, der går 100 imellem os. Jeg er ikke helt stensikker. Nå, men i hvert fald, så har jeg faktisk unger på de her. Jeg tog på hunder fra, og de har gået et andet sted og blevet fodret, og så satte jeg dem sammen med nogle hanner, og det gav faktisk poter. Så jeg har faktisk nogle 2-3 uger gamle unger. Og så går der Aspidoros CV52. Og de er også begyndt at gå og lægge lidt æg. Jeg fik sorteret lidt og gjort lidt rent og sådan noget. Det hjalp en hel masse. Så sent som i år, som i går, så jeg faktisk et æg på dem. Så kommer vi ned til et akvarie, der også giver nogle gode overraskelser. Gubierne sker der ikke så meget ved i øjeblikket, men det kan være, det kommer. Men jeg har CV9 gående her i CV009 Hubisomaer, og der er faktisk temmelig mange. Jeg havde også min Pygmæuser gående her i, og dem skulle jeg have fanget op, så havde jeg det meste af det tømt, og jeg troede måske, der var en 5-6 CV09'er tilbage, og der er nok en 15-20 stykker. Og I kan se, de ligger, ja, nu flyttede de sig selvfølgelig, de lå derinde bagved. Men ja, er der også unger. Og jeg var godt klar over, at de på et tidspunkt havde haft nogle æg, der var blevet til lidt unger, så jeg vidste godt, der var nogle, men de er faktisk ved at være så store, så jeg kan tage dem med på aktion. Men der dukker en masse mindre unger op, så de må simpelthen have fået æg nogle gange, hvor jeg ikke har opdaget det. Der kommer en af forældrene ud og siger hej. Det er bedre at se om derovre. Hernede gik mine plettede pansermaller, og dem flyttede jeg jo så. Og nu går der så min Aspidoros Posilius hernede. Og der var en enkelt eller 2 unger af dem hernede, men dem har jeg også set haft æg et par gange, eller 3 efter jeg flyttede Peniatus. Så det var ligesom om at få flyttet rundt på det hele, det hjalp en hel del. Så der håber jeg også på et eller andet tidspunkt, der helt af sig selv begynder at dukke nogle unger op, for det er faktisk den bedste måde at gå og lave et opdræt på de her Aspidoros, fordi det går altså bare bedre, når ungerne de får lov til at vokse op nede i forældrene. En fin han, der ligger der. Så det er sådan, som det ser ud i den hvide reol lige nu. Ude i baggangen. Men derudover så er der en anden ting, jeg lige skal vise jer, jeg har haft gang i. Kunne jeg jo have gjort, da jeg nu var her. Men nu skal I se her. Her for eksempel. Fjerner vi lige den der. Sådan. Se, fordi det jeg blandt andet har været ved at lave her, det er... jeg er ved at montere låger på min dæksglas. Med sådan nogle plastikhængsler, jeg har fået fat i. Og så har jeg boret hul i dæksglasset til det vand til tilløbet til vandskiftet, sådan så at vandet det kommer ned der. Så det ikke er i vejen, og det ikke ryger ved siden af og alt muligt. Og det fungerer altså rigtig godt. Jeg er ikke helt færdig endnu. For eksempel så mangler der der, og der mangler også på hele den nederste her. Så jeg er absolut ikke færdig endnu, men det går faktisk fremad. Så det der mangler nu, det er de dæksglas, og så skal jeg have lavet noget ved det der akvarie. Men vi ser, hvor langt jeg når, og hvornår.